Hej Morten. Det er så storebror Klaus her, der står med en kæmpe ørred i Karup Aa. Og se, at der lige nok kører nu her. Vi skal... Han har lige fået den på. Den har været på i 2-3 minutter nu her. Og den er voldsomt stor. Så nu bliver det spændende. Vi skal lige se, efter man kommer op og leger her. Jeg står parat med fangstnettet. Og venter på, at Klaus han, har kørt den træt. Det kan godt være en lang fight, det her, kan jeg se. Det er en kæmpe øret. Lad os prøve at se, hvad der sker. Jeg sætter lidt mere film her. Du skal passe på, der kommer nogle siv hen i venstre, hvis du kommer for langt hen der. Ja, du skal prøve at sørge for, at den ikke kommer for langt ned af her. Og kigger. Hvor er fint, ja. Det er en kæmpe ørred, det her, Morten. Ja, det er det godt, jeg tror, det er. Det her, det er 5-6 plus. Ja. Jeg siger, Klaus, det var godt, at de fik overtalt til at komme afsted i dag. Ja. Sommer Frankrig, det må sgu vente, Morten. Det her, det er sjovere end Frankrig. Ja, det bliver hjemme. Ja. Den ikke lige pludselig det står for stram. Hvis den springer snart, så er det, hvis den går fuldstændig mok. Okay. Ja. Der er den. Det her, det er 5-6. Vi er på det gode her igen. Her ved Karup Aa. Med sin livs ørred, vil jeg nok sige. Det tror jeg, det er mega bestemt, det er. Det her, det er... Så er aftensmaden reddet for os igen. Ja. Du siger bare til, når du er ved at være klar. Den nu kan jeg se den nede. Den er ikke den er fast nede med gang i den. Du må tage den tid, det tager. Ja, det kan godt være, vi er undervurderet den. Det er... Det her, det er stor. Den kan være rigtig, rigtig kæmpe. Og kæft, en hale, mand. Det her, det kan godt være 10 plus. Ej, der er sindssygt, mand. Den er kæmpe stor nu her. Jeg kan se den her. Jeg tror, vi skal prøve at begynde at se, om vi kan gaffe den.
Det er eneste bræk måske. Vi skal bare have den op, sådan at vi kan komme under den. Sådan at trækronen ikke begynder at sætte fast i nettet. Den her, den jeg vil skyde på mellem 7 og 10. Det tror jeg altså også. Det er slemt, det her. Tror du ikke, jeg skal holde den her, så vi kan få den her? Jo, vi skal have. Du skal bare... der må ikke komme ned i det her siv hernede her i hvert fald. Ja, nu giver det sig lidt. Nej. Den her, den er så mega. Jeg tror godt, jeg kan tage den nu her. Det her, det skal... Vi prøver. Jeg lukker kameraet nu her, og så sender vi billedet bagefter senere.